Okay, hey, velkommen tilbage gutter og putter. Mit navn er Pondok, og i dag skal vi spille noget mere modded Pondos. Nej, det er ikke Pondok, og det kunne I nok også godt lige i høring, for jeg laver en virkelig dårlig Pondok. Jeg prøver og prøver og prøver, men jeg rammer den bare aldrig. Men hvorfor står jeg hen ved Pondoks base og Pondoks hoved på og alt sådan noget? Jo, der er en meget simpel grund. For, par, øh, for et par episoder siden, der var jeg herhen. Nej, der var jeg hen ved min base, og så opdagede jeg, at der var bygget Jamen altså, simpelthen horrible syn lige uden foran. Han ville prøve at prank mig, og det kunne ikke lykkes, fordi han ikke kunne bygge ting inden for mit område. Og så uden for mit område, jamen der laver han simpelthen en lyserød hammer med de her blocks. ja, uh, yeah. jeg vil beskrive det, eller The Mission vil beskrive det som hammer, jeg vil måske kalde det noget andet. Men jeg synes i hvert fald, at vi skal have hævn. Og det var jo sådan, at jeg kom her til, til handspace, og så kunne jeg ikke placere noget. Og så tænkte jeg, okay, perfekt, så kan jeg finde på alle mulige fantastiske metoder at prøve at få hævn på. Men så kommer jeg jo tilbage her i sidste episode Og så kunne jeg godt placere ting Og så tænkte jeg, okay, men så er det jo ikke sjovt længere Så nu kunne jeg bare starte den episode med at sige Nu er det ikke sjovt at drille fun hvis, altså hvis jeg, bare får lov til at placere ting i hans base Så er det jo ikke sjovt at gøre det Det skal jo være, når jeg ikke må Men så kommer jeg tilbage her på i dag ikke? Og så kan jeg placere ting Nej, det kan jeg ikke <laughs> Så kan jeg placere noget Nope, overhovedet ikke Og så er det lige pludselig rigtig sjovt igen Så jeg tænker vi skal finde ud af, hvor mange forskellige måder, vi kan drille fund på og eventuelt lige give ham et par hammer tilbage. Nu har jeg lånt de her blocks af ham. Han må godt få en retur. Og jeg tror, at den første metode, vi kommer til at prøve at gøre det på, det er med Botania Items. Hvis det ikke virker, den her Force af, så må vi prøve med Flying Machines. Og hvis det heller ikke virker, så må vi prøve med den ring, jeg fik sidste gang, som jeg ikke lige... Er den her herinde? Ja, den her ring hvor jeg kan bruge uh, ring til at placere bloks alle mulige steder i verden, selvom det ikke er... What? Okay, du... <laughs> okay, jeg har fået dørmænd på siden sidst. <laughs> jeg gik legit ind og ud af døren lige før. De her var kommet i mellemtiden. God Skal vi lige få se, hvor meget de skader? Jeg ved, værsen er døde til dem her, og de skulle være rimelig aggressive. Okay, så jeg kan se ned på mit armor, at den tager altså cirka 2% af gangen. Det er relativt meget, fordi mit armor er mere eller mindre fuldt opgraderet med Hydro Connectier. Snap dag, nogle naboer har. Nå, men vi skal lige tilbage til basen, og grunden til at vi skal tilbage til min base, det er for at lave de her øh, Force Relay bl øh, bloks her. Øh, I kan dog lige se det her rum, det har jeg lige fået lavet tag til, jeg synes det ser meget pænt ud. Jeg opdagede dog en ting, for da det var at jeg skulle tage det her hoved på lige før, jamen så, øh, så tog jeg min hjelm af selvfølgelig, for ellers skulle man ikke tage hovedet på. Men lige snart jeg gjorde det, så mistede jeg også mit Night Vision. Og så opdagede jeg, at jeg har glemt en ting i det her rum. Og øh, ja, lige om lidt så opdaterer det sikkert, at jeg kan nå night vision. 15 sekunder. Okay. 3, 2, 1. Og ja, se, det her er det store problem. Der er ikke noget lys overhovedet inde i det her rum. Det ser fint ud, hvis man har night vision, men det ser jo forfærdeligt ud, når man ikke har night vision. Og når der kommer til at bygge noget herude, hvor jeg sikkert heller ikke får lys særlig godt op. Så jeg skal have fundet en eller anden fed metode at lyse op på. Der spawner dog ikke Mobster så det behøver jeg ikke bekymre mig om, for de har den Mega Torch. Men jeg skal stadig have en eller anden metode at få lys ind i det her rum på. Måske bare sætte en lampe heroppe i loftet. Det tænker jeg må være rigeligt. Og det, Vi skal ned i kælderen, og det skal vi for at lave de her blocks. Så man propper egentlig bare pistens direkte ned i sådan her. Whoopsie. Og så får vi ellers alle dem her. Og så er det jo, hvis I kan huske, det, jeg legede med dem her i en af de allerførste episoder. Ja, jeg har gjort det kort, så der er måske ikke særlig mange, der har set det. Oh, hans øh, dørvagt der er væk nu. Men man kan linke dem op til andre bloks, og så kan man flytte dem. Så hvis der vi prøver... Ja, nu skal jeg se, om man kan huske, hvordan det er, man gør. Men så vidt jeg husker, så tager man sådan en vogn her, og man tager en anti -block. Og nu skal vi lige prøve at kalkulere, hvor det vi gerne vil bygge noget. Så lad os sige, at vi gerne vil have, at han skal kunne kigge ud af vinduet. Og så skal han bare mødes af et flot syn, ikke? Så det skal måske være... Hmm, lige... Øh ud fra her, så kan jeg, også, hvis der også godt bruge min, har jeg den et eller andet sted? Nej, okay, den skal jeg nok også lige gå tilbage og hente. Så her har jeg min Rod of the Highlands, så det er ret vigtigt at jeg lige går ud i en helt lige strækning, og så ud til et område, hvor jeg godt kan bygge, det kunne være lige der. Ah, uh, okay, den blev så ikke lige baseret der, hvor jeg gerne ville, så jeg går tilbage nu og kigger. Så liner den op med den der. Okay, så jeg skal bygge ind under den her. Så det kunne være lige der, vi kunne starte, ikke? Og så kunne vi gøre sådan her Og sådan her Og I skal da have med at stå skyde på mig Fordi det, det er irriterende Og så kunne vi Skal Skal se hvor høj skal den være Skal den måske være sådan her Sådan der ikke? Så får han lige sådan en hammer fløjet ind der Så det vi så gør Det er at så skal vi lave samme struktur Et eller andet sted og Det kunne være hernede Åh oh, jeg har noget der er nice for ham der egentlig Og oh, det har ham med os Hvad er det det for noget Minecraft zombie Okay jeg går ikke og dræber med nogen jeg ikke skal vel Okay det håber vi ikke de på hvad havde du at teste bag? Stil Okay, det... Nå, okay, nej, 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 det må jeg godt. Okay, det er også ret fedt, vi har fået et nyt mod på siden sidst. Øhm, ja, okay, det kan vi måske også kigge her på det senere i episode. Oh, right. men vi skal lave den her ned, så vi gør i samme struktur som deroppe. Og så kan vi bruge henholdsvis sticky pistons. Upti. Så til at skubbe dem tilbage igen. For det er vel sådan, at de her blokke skal kun skubbes med pistons, normale pistons. Eller det er kun der, hvor den bliver påvirket i Gå nu væk, når det er, jeg lige står her og hygger, ikke også? Jeg skulle nok sove, men det, jeg nægter det simpelthen. Jeg er ikke træt. Jeg har ikke lyst. Jeg er i gang med at lave noget vigtigt, jo. Sådan der, ikke? Perfekt. Og så... Sådan der. Helt perfekt. Super. Så skal man så linke dem her ene gangen. Så jeg mener, man gør sådan her. Ja, det er ikke sådan, man gør. Jeg mener, man gør sådan her. Ja, så bippede den. Og så... Bip. Okay, jeg tror måske ikke de er linket så, jeg tror ikke at der er nogen måde at se det på, beep, og beep, super, og beep, jeg ved ikke om man bare kan linke den samme blok op til, til flere forskellige, fordi det ville også være ret cool hvis jeg kunne det, fordi så behøver jeg ikke at flytte så mange af gangen, men nu prøver vi lige det her først, og så kan vi lige lege med det, hvis det er, det virker, og så sådan der, så er de alle sammen linket op, og så lad os prøve sandhedens time, det bliver så at prøve at flytte nogle af dem, så skal vi lige uh, bruge en lever Oh, jeg kommer allerede til at klikke Oh, det virkede Det var egentlig meningen at jeg ville sætte den op, som så med sådan noget uh, Redstone, så de alle sammen bliver aktiveret Det er noget jeg ikke rigtig lige, For jeg kom til at klikke Oops. Okay, skal lige bruge en blok mere Zombie Kunnu hjem, ikke? Men sådan her. okay, så det finder, nok at det virker Nu skal vi bare lige gøre sådan, så de bliver aktiveret på samme tid Og så kan vi lige gøre Sådan der, så bør Nej, vent lige. Øh, uh, godt hvad vi lige skal have den der lever op på toppen af den her blok i stedet for. Sådan er det, ikke? Så alle sammen på linje nu, så nu står de fint nok. Det vi så kan gøre, det er herover på den anden side, der skal vi også have sat sådan et uh, lever system op her. Så jeg skal lige skaffe lidt flere ting. Okay, der er og så også et skelet derovre med bukser på. Det er åbenbart bare det mod der, de kan virkelig godt give, lige at give marmor. Og her, så den for satan der. Okay, det bliver vi nødt til at kigge på, når det er sådan en markant mod, der bare er alle steder. Nå, men vi laver de samme ting her, hvor der er, at vi så også placerer en lever på toppen. Upsi, og bup. Og så når der vi skubber den tilbage igen, så skulle den ikke flytte sig. Det tror jeg ikke, den gjorde, vel? Så nu er den på, så da vi kigger på vores, hvad er det for en der rykker sig? Er det vores z-koordinat, tror jeg? Så, så, z, 698, så der man kigger hen under radaren, det lille tal, der står derhen. Åh, oh, hvis der vi så prøver at skubbe den Den er mig igen Så lad os se Sæt 699 Okay, så den, den, flytter sig rent faktisk ikke? Så sådan her kan vi bare gøre Skub den tilbage Skub den frem Skub den tilbage Skub den frem <laughs> Skub <den laughs> tilbage Skub den frem Nej, men I går ikke længere frem Nej, er vi nået til det beskyttede område? Nej, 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 nej Nej, nej, den er 700... Øh, okay, det bevæger sig bare meget langsomt. Så, I, så man kunne godt sætte det her op på en klok, selvfølgelig. Sådan, så den bare frem, tilbage, frem, tilbage, frem, tilbage. Men fordi det ikke er så langt, så gør jeg det altså bare lige manuelt her første gang. Men jeg tænker, at vi kun skal have en, vel? Vi skal have flere, og så skal han gå og undre sig over, hvordan har jeg nogensinde fået dem hele vejen ind til hans Hvordan er det overhovedet sket? <laughs> Nå, jeg kommer til at dræbe en zombie imens. Den bliver ved med at gå ind for et bloksted, derved, fordi jeg står heroppe. Og jeg har min ring og far og reach, så jeg bare kan stå og røre dem begge to Ej, det er dumt det her Nå, vi skal ikke flyve for langt, jeg vil helst ikke flyve ind i bygningen, for jeg skal ikke komme til at ødelægge noget af det, han har bygget Men, jeg tror stadig, at der er ret langt derhen Og oh, sådan der, ikke? Nu tror jeg vist nok lige, at den må være tæt nok på Vi kan godt få den tættere på, men hvis man står herinde nu Så tror jeg vist nok lige, at man tænker, hvad er dog det, der er bygget Ja, sådan der, hvad er dog det, der er bygget på den anden side, ikke? Den skal jeg nok opdage på et eller andet tidspunkt Og så tænker han, okay, det må, jeg, jeg, tror ikke, han er en sekund i tvivl om, at det er mig, der har bygget det, fordi han godt ved, at det er det, det er haven. Men han begynder nok at undre sig over, hvordan har jeg bygget af det der, når det er, at hans område er restricted. Det tror jeg ikke, han kan forstå. Og jeg synes også, vi skal gøre det her på den anden side. Okay, den her den bliver en lille, lille smule mere tricky, hvis der vi gerne vil have den til at være samme sted. For jeg prøvede lige at kigge her ud for, og hvis der er man, ikke lige stået i hans så der er man tager i samme højde, så skal den forbi det her græs, og det kan jo ikke komme uden at skubbe til det også øh, for jeg kan ikke bygge her, jeg skal stadig et godt stykke den her vej. Så tænker jeg på, om jeg måske kunne gøre det oppefra, men jeg tror, at når man strikter de her chunks, så gælder det hele chunken hele vejen ned fra bedrock og hele vejen op til Bed Så det kan vi heller ikke. Så jeg tror, at vi bliver nødt til at skubbe den ind fra siden af. Hvilke, der er jo blade stort set i alle retninger. Jeg kan se I er oppe på radaren. Jeg kan måske lige prøve lige at zoome lidt ind. Det ved jeg ikke, om jeg har knap til, det kan ikke. Men vi kan også åbne her, så kan jeg se, at jeg er stadig inden for det er godt nok grønt på grøn, så det er måske svært at se, ikke? Men det grønne område her, det er her, hvor han har claimet. og uh, ja, jeg ved ikke rigtig lige, om vi kan få det hen foran det vindue, for jeg tror... sagt med, det bliver svært. Ej, nu har der spawntet nogle flere af dem her. Hvad får man egentlig af dem, hvis man nakker dem? Øh, uh, man får... En eller, anden, en eller anden seed. Nå. Kan jeg så plante en ny? Det kan jeg selvfølgelig ikke gøre her, men det kan være, at jeg kan gøre det hernede måske. Se, endnu en plante. Ja, det kan jeg. Ah, Okay, det er måske meget fedt, så kan man lige nok nogle af dem Og så kan man selv udsmykke, hvis man gerne vil have dem I sin base, eller som stående På vagt et eller andet sted Det kunne måske være ret fedt jo. Jeg skulle finde en kreativ løsning til det her Og øh, jeg tænker så, at næste løsning For jeg kan stadig ikke placere blocks Det må så Øh, flying machine Tror jeg heller ikke, jeg får særlig meget ud af fordi jeg skal jo både til at flyve op og ned. Jeg kan jo selvfølgelig godt bygge den herop, og så skubbe den ind, og så begynde at skubbe den nedad. Problemet er bare, at den har jo lidt en form, hvor jeg ikke rigtig kan skubbe den nedad, fordi hvis der jeg begynder at skubbe den pisten til så... Jo, så kommer den til at vende på hovedet, ikke? Så jeg kan godt skubbe den her række af bloks. Men hvis der er, at jeg nu havde pistens i det her niveau heroppe, som pegede sig nedad, så kan jeg jo ikke skubbe de her airblocks. Der mangler nogle bloks her og her for at den kan skubbe den der. Og jeg tror ikke, der er nogen usynlige bloks. Der er vist nogle bloks, som ligner rigtige bloks, så kan man godt gå igennem dem, men jeg tror ikke, der er noget den anden vej. Bare rolig, dreng, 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 drenge, Rolig, jeg ved, I prøver at hjælpe mig. I behøver ikke gå ned og skrive til en kommentarfeltet. Jeg har lige øh, brugt hjernen. Det gør man ikke rigtig, noget, når man bare sidder og snakker. Men lige her øh, herefter, der kommer jeg lige til at tænke på, hvad det var, jeg dog egentlig sad og sagde. Og det kan sagtens altså gøre det her. Fordi man behøver ikke at skubbe hele strukturen ned en af, altså, af, gangen. Man kan jo skubbe en blok af gangen. Så ja, yeah. det, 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 kan vi sagtens få til at lykkes, hvis der vi bare bygger den herover. Så skal vi godt nok flyve lidt længere. <laughs> det gør kun projektet endnu dummere, hvilket faktisk gør det en lille smule sjovere. Ikke? Jeg kunne godt lige tænke mig, at den op, bare så jeg ikke også skulle skubbe den i den retning. Men nu kan vi gøre sådan her. Og så skubber vi den først den her vej. Og så når den kommer herhen foran, hvor der vi gerne vil have den, så begynder vi at skubbe den nedad. Og jeg tror overhovedet ikke, den ligner op, vel? gør den det? Uh, jo, okay, den ligner op, super, perfekt Og så ligner det ellers, så skal det være sådan nogen af samme afstand som den anden Det betyder altså, at jeg har flyttet pistons, når jeg har om på dem Så nu har vi stikket på den her side, og normale pistons på den her side Og så er det egentlig bare og oh, linke en blok ad gangen Jeg har altså egentlig lige prøvet at teste, om man godt kan skubbe flere bloks ad gangen Fordi det vil gøre det en del Godt, det var ikke sådan, <laughs> jeg skulle have lavet en lever. Okay, så låner vi lige dig. Sådan der, og så gør vi lige sådan der, og så prøver vi lige at lave sådan en hel struktur her, så vi godt kan linke en, mere end en blok ad gangen, så hvis vi gør sådan der. Hmm. Virker det her så? Nej, okay, den, den skubber bare den sidste blok, den er linket op med. Okay. Wait, what? Skete der lige der? Okay, jeg tror, jeg kommer til at gøre noget dumt. Jeg tror, jeg kommer til at stå og presse dem sammen. Hvilket betyder, at bloksen er forsvandt. Og oh, hvad skete der så med den her? Den er stedet og flytter sig. Super. Okay, så ikke noget problem der. Jeg skal bare lige have lavet dem i, og så have linket dem op igen. Godt, så man kan ikke rigtig samme bloksene. Det skal vi også huske på. Whoops. Jamen, det er simpelthen unlucky. Så opdager jeg, jeg lige noget nyt. Man kan åbenbart ikke linke de her bloks med dem her, når der er de inde på restricted område. Og jeg kom til at skubbe til den her før, fordi jeg ikke havde... Øh... øh jeg går nu væk. Nej, jeg skal ikke noget nogen herfra. Det kan jeg alligevel ikke. Jeg kan ikke ting. Perfekt. Super. Men jeg kan ikke... Du skal gå væk. Gå nu hjem. Gå nu hjem. Sådan der. Giv mig dem der. Super. Jeg kan ikke linke den her op mere. Øh, nu. Så jeg kan ikke få skubbet den her tilbage, hvor det jeg gerne vil have den. Og jeg er ikke sikker på, at jeg kan linke den her op, så jeg kan skubbe den ned. Så det er et lille problem. Så det er faktisk et rigtig stort problem, fordi nu kommer jeg til at linke den her ene tilbage, så hvis jeg gør sådan her nu, så siger den bip, men hvis der går herhen og linker den op til den her, så sker der intet. hvilket hvilke? Jeg tror både det er godt og skidt, for jeg tror at lige pt den er linket op til den der oppe. Såsr, så hvis vi prøver at skubbe til hele den her struktur, hvad sker der så med den? Så skulle den forhåbentlig gerne blive skubbet ind frem hele den her omme, ikke? I... Jo, det tror jeg sikkert, den gjorde. Lad de os vi er på 770, tror jeg, jeg var på. Og 769. Okay, super. Så det bliver skubbet en fremad hele tiden. Det er fint nok. Det eneste problem er, at den her ikke virker nu. Så jeg skal have skubbet en eller anden plug ind til lige at skubbe til den her, så den liner op. Fordi ellers, altså, så kommer folk nok til at mobbe mig i alle enheder, hvis det er, at man laver sådan en prank, og så man gør det forkert. Ikke? Det, ej, men det, det, det kommer simpelthen ikke til at ske. Den skal, det skal laves rigtigt, det her. Så nu, det kan godt være, at jeg bruger lidt mere tid på den end jeg burde. Men nu, øh, nu begynder vi lige at flyve den her af den anden der. Og så må vi lige se, hvordan jeg fik sig den der bagefter. Så sandhedens time virker det her. Ja, det jeg har lavet nu, er at putte stikkepisten til hernede, så den skubber det op. Og så pisten til hernede til at skubbe den ned igen. Og jeg tænker, at det her virker. Så den her lever, og den her lever. Og det første, jeg gør, det er at skubbe den op, så der skulle ikke ske noget overhovedet. Jeg tror ikke, der gjorde det, det er fint. Og så skal vi skubbe den ned, og nu skulle der gerne ske. Nej, den ene blok blev mast. Ah, så man kan ikke skubbe til bloks, når de er oven på andre bloks. Det er rigtig nederen. Ja, den ligger her nu. Og jeg er ikke sikker på, at jeg den tilbage igen. Okay, men nogle af dem skulle meget gerne flytte sig nu. Nej, ved det er det, jeg gerne vil have så. Vil jeg ikke bare gerne have den struktur til at virke? <laughs> um... Jo, prøv at, den skubber vi ikke mere ved. Det kalder vi også en kæmpe mæssig fail. Ej, jeg har bare lyst til at se, hvad der sker. Men det kommer over til at se så grimt ud, når det ikke virker, altså. Ej, han kommer til at mobbe mig, jeg lige ved. Okay, prøv jeg kan ikke lade være med at trykke. Nu vi bliver vi nødt til at se, hvad der sker. Så please ikke se alt for grimt ud. Okay, det er måske også okay, det der. Det var ikke helt det, jeg gerne ville, men... får med? Nej, den blev ikke rigtig. Der var ikke nogen blok der. Okay, whatever. Altså, Lad os bare kalde, uh, det det. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan fikse den her vælge at ind til, ind, uh, ind blok ind her, for at prøve at skubbe til den. Mm, jeg tvivl, men det kan vi linke uh, sådan en her blok op til sådan en her blok. Fordi så kan jeg gå ind og fjerne den igen ved bare at højreklikke med min stav her, som vi kan se. Det kunne være ret fedt, hvis jeg kunne det. Lad os se. Woopty Og woopty. Det ved jeg ikke, om den lige sagde bip, men lad os lige prøve at se, om man kan skubbe til den. Så vi gør sådan der. hvor putter jeg ekstra blok ind. Ja, jeg så ikke, om den flyttede sig. Ligesom en torte, så os lige placere en så nu skal det måske lidt nemmere at se. Nej, den flyttede sig ikke. Uh, okay, hvilken anden blok kan vi skubbe ind, hvor det er, at vi kan fjerne den igen bagefter, selvom det er restricted? Jeg tror, vi stiller det helt forkerte spørgsmål. Og jeg tror faktisk altså også, vi har gjort det helt forkert, for nu er den her flot tilbage igen, ikke? Jo, sidste gang, der stod og rørte den blok der, der ødelagde jeg også den her. Den var ellers... Jamen altså, det er alt går galt i dag. Men lad os prøve at se, om jeg kan fikse den her ved at prøve at skubbe til et playerhead i stedet for, fordi så kan jeg måske putte den på derinde. Så er det måske fint at jeg kan fjerne den igen bagefter. Men så ved han, så er det lidt en trusling. Så det kan vi prøve at gøre sådan her. Wubti og wubti. Nej, den flytter så heller ikke. Oh, flytter den her så op igen nu, eller hvad? Er den stadig linket? Nej, den er ikke stadig nede til den. Ej, mm. men det er simpelthen løgn, Nu har jeg brugt jeg ved ikke, hvor lang tid på, for at få den her blok herhen til, og så skub den her ind. Og så sker det igen, det der med at blokken forsvandt. Og den her gang, der er altså ikke nogen pisten, der stod ud her. Så jeg ved ikke, hvor den forsvandt hen. Jeg, går, jeg, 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 jeg op. Det er ikke den her metode, der virker. Sådan er det. Men jeg giver ikke helt op, fordi nu har jeg brugt sådan lang tid på det her. det skal lykkes i et eller andet udfang. Så nu prøver jeg at gøre noget andet. Jeg prøver at bruge en bedre til rent faktisk bare at bygge herinde. Og så må vi bygge det ovenpå. Og så, så må vi måske gøre den breder, i Den der, den er ikke til at redde, altså ikke smadre de her blocks. Åh, <laughs> oh, det er forfærdeligt. okay. Vi må prøve at bygge noget herinde, ikke? Så han kan se, at jeg stadig mener det. Så jeg henter en billeder og så må vi bruge den der duplicator, tror jeg. hvis det jeg skulle gøre det her igen, så ville jeg nok have gjort det på den måde, at jeg fløj noget dødt ind bagved. Og så fløj det hele vejen ind her, og så fløj det tilbage igen. Sådan så dødet forsvandt ud til et område, hvor jeg kunne smadre det. Det tror jeg ville være meget nemmere, end de skulle længe direkte op til bloksne. Ja. Yeah. Sådan der. Nu kan vi prøve at give det et skud. Så først så laver vi det her chamber. Og... Oh, oh, god, det er ikke en valid shape. Okay, der er en af dem, der er placeret forkert. Sådan der. Sådan der. Ikke perfekt. Så går vi hen med det her kort og klikker på den. Sådan der. Sådan set til channel 2. Det er perfekt. Og så putter man det bare ind i builderen. jeg tror dog ikke, vi skal gøre det nu. For først skal vi lige bygge noget herinde, så vi jeg ved. Så det vi gør, det er, at nu bygger vi den struktur, der vi gerne vil have kopieret. Og det kan så være sådan en satan lige... Dering. og så Kan vi så gå hen lige og gøre det en gang til Wupti Sætter tjallen og smider den ind I vores billeder. så skal den bruge Noget strøm for at virke, men vi vil ikke have den til at køre Lige nu, for vi vil gerne lige Stille og roligt et sted ad gangen Så vi skal sætte den på copy, det står den allerede på og det er Perfekt, og vi skal Sætte den i et hjørne Vi vil gerne lige se, hvad det er den gør Øh, uh, så so Preview vil vi gerne lige have Lige for at finde ud af, hvor der er vi henne i verden. Se, det der, det er meget mærkeligt. Det er ikke rigtigt det preview, vi gerne vil have. Hvorfor tager den alle treerne med, når vi er der? Det giver jo ingen mening. Okay, men lad os lige prøve at dreje den. Nej. Dreje den sådan der. Nej. Sådan der. Ja, se, så har vi kun det her. Det er perfekt. Og det her over. Det tror jeg ikke rigtigt er noget, for der er ikke nogen blok, så er der noget, der er inde for det her chamber, vel? jeg tror det ikke, for jeg tror ikke, den tager det her med os, bladene og sådan noget. Okay, så nu skal vi bare lige have drejet den det rigtige sted i forhold til den her. Og det kan så godt være det svære. Se, nu er vi herhen, ikke? Nu nærmer vi os noget, vi kan bruge til noget. Så skal vi bare en del mere til højre, og så er vi faktisk inde foran. Jeg ved ikke, om vi kan komme meget mere til højre ved der Space Chamber. Øh, uh, well, det kniver, men... Ja, jeg tænker godt, det kan så godt. Nå no, nej, vent, vi kan noget andet, der er meget smartere Okay, jeg glemmer totalt noget Never mind Never rigtig meget mind Fordi man kan jo gå herind, og så kan man Inden på det her kort Der kan man offsette den Er det ikke her, man kan det? Uh, nej, det er ikke her, man kan det Der er et eller andet sted, man kan offsette den Hvor er det, man kan offsette den her? Jeg kan ikke få det der offset til at virke Jeg tror måske, at det kun er ved shape cards, når det virker Så nu installerer vi den bare her Og så finder vi ud af, hvor er den henne af Den er der Så siger vi, det er vi tilfreds med, ikke? <laughs> det, er, det er nok det er værste her, jeg nogensinde har set det. det er som hvis der er nogen, der laver sådan noget virkelig, virkelig grim graffiti. Altså, det, nej, det er uselt det her. Det var meningen, at det skulle være en mega epic prank, og jeg har bare brugt det, Jeg ved ikke, hvor lang tid på det. Og det, det er bare ulideligt ud, altså. For når han kommer over til at lolle, han kommer ikke til at frygte mig overhovedet. Men nu gør vi sådan her. Please, jeg kommer til at ødelægge noget. noget. Okay, det kan den måske ikke, fordi det er ved det område. Mm. Den loader forskellige chunks. Hvorfor gør den det? Ej, jeg er bange. Jeg er bange for, at den gør at den helt galt, den ikke skal gøre. Okay, pjuha. Der er ikke noget dødt hernede overhovedet. Jeg var lige lidt bange for, at jeg hele hans base op med dødt, og alt vil være helt galt i hele verden. Fordi <laughs> jeg kom lige i tanke om, at det ikke... Wait, what? Hvad skete det? Nå, det... Okay, jeg var ved at <laughs> gå ind i det deep dark. Øh, ja, det er ikke altid noget, det har med den her bedre, og det er gået lige godt. Så jeg tror måske, den ligger på hylden. Den er simpelthen for farlig at pille ved. ja. Uh... Yeah. Jeg tror bare, vi opgiver det her projekt, og så siger vi, at alt er bare dårligt. Og så må vi... Øh... jamen, så må jeg lige gå og tænke ikke? Altså, der, der, må være måder, hvor der, vi kan trolle ham på, så det ikke ser sådan der ud. Altså, jeg skulle bare være stoppet, da det var, det var perfekt ved den første. Stop med en slejn er god, ikke? Jeg kan aldrig gør sådan noget her. Nu skal jeg bare gå og rydde alt det her op. Og så det er det det her, vi har fået bygget. Det det, det, det. Det vi giver ham igen med. Det er min episke revenge. Horribelt. Hallo allesammen, og velkommen til en ny episode af noget mere pondus, hvor der ikke er sket noget andet end den her episode, fordi alt jeg har lavet indtil nu, det er glemt, og det snakker vi aldrig nogensinde om, og hvis andre kan spørge, hvorfor der er nogle mærkelige strukturer hen ved hans base, som ser mærkeligt ud, så er det, det mission der har lavet dem, og jeg ved ikke, hvorfor det mission gør sådan noget, det skal han da være med, fordi det er da, det, det er dårlig stil, mission. hvis du gør det, så gør det ordentligt, ikke? Det er simpelthen pinligt. Det, øh, vi, vi, vi må hurtigt vide. Vi kan ikke snakke om det der. Nu går vi til noget godt. Vi skal have en succesoplevelse. Og min succesoplevelse det bliver. At jeg lige skal prøve at opgradere det sidste. Her er mit øh, draconic. Øh, armor. Og også min stav her. Så jeg lige skal have den op i draconic tieret. Sådan så jeg stille og roligt kan se frem mod. Og kæmpe mod den boss her næste gang. Øh, tænker jeg måske at vi kan gøre det. Hvis der er de andre friske. Nu må vi se. Øh, ja det kan det godt være vi skal vente lidt med det. Fordi der, ja, der er der måske mange det må vi se på. Jeg er ikke sikker på, det bliver næste gang. Det tør jeg ikke lov. Men vi skal opgradere den her med noget jump boost, og vi skal opgradere den her med noget dig speed og dig AOE. Og jeg har jo en masse emerald nu, som var det, jeg manglede en del af. Jeg kan se, at jeg har sindssygt meget. Fem har jeg. Sådan. Nej, hvor er det meget, var. Uh, svømmer bare i det. Mm, det er dejligt. Fordi jeg satte den her til, uh, til den forkerte setting. Sådan der. Så skulle jeg meget gerne have noget mere, ikke? Jo, så kan se. Så har vi en masse af det nu. Og vi skal lavet det ind til blocks. Så vi gør lige sådan her. Whoopty. Sådan der, lige laver os to blocks Og så kan jeg ellers bare køre de forskellige upgrades Og oh, der var en ting jeg lige glemte Boon selvfølgelig, den har jeg også fået en nu helt op til det øverste Så alt er opgraderet til det maksimale Og lad os prøve at gå over dem en efter en af det jeg har lavet her Så vi kan jump modify den første jeg lavede. Så lad os prøve at se hvor højt der vi kan hoppe Så da vi gør det, skal vi se, kan jeg lige blive Åh, oh, jeg kan ikke <laughs> Jeg skal nok lige tage en af, for der kan komme op, eller så kan jeg flyve herover. Uh, men lad os lige prøve at se, hvor højt der vi hopper, hvis der vi står herude Jeg ramte altså loftet dernede Wow. Det var ikke dårligt, at det er en 10 blocks eller sådan noget. Der <laughs> er oh, sindssygt et boost, boosting? Se, det er måske... Ja, det ved jeg ikke. Det er måske meget brugbart til... Nej, det ved jeg ikke, at det skulle være brugbart til, at jeg flyve. Så jeg ved... Ja. Yeah. Okay, det kan man i hvert fald, ikke? Jeg synes jeg alligevel bare, at jeg lige skulle prøve at opgradere den, bare sådan, så jeg havde det hele. Den tror jeg måske ikke, jeg kommer til at bruge. Men jeg til gengæld kommer til at bruge Det er både boon, men den kan vi lige kigge på bagefter Men først skal vi lige kigge på pickaxen Fordi nu har vi opgraderet den fuldt op Så nu kan vi gå herind i dig AOE Og så kan vi vælge 13 gange 13 ikke? Sådan der Og dig multiplier har også øh, øh, Opgraderet så meget som overhovedet muligt Så den er så hurtig som overhovedet muligt Giv mig, giv mig, giv mig, giv mig den der tilbage Så lad os prøve at se hvor hurtigt det er vi kan smadre et 13 gange 13 område Okay, så man kan stort set bare holde den inde Og så bare smadre alt så hurtigt som overhovedet muligt man skal bare ikke øh, komme til at klikke på det mere, fordi snart du gør det, så stopper den med mig. Så øh, det er stort set kun, når man plads i at man kan gøre det. Men den er mere eller mindre instant. Vi kan også lige prøve at gøre det lidt den, hvis den skulle være. Der kan man ellers bare give den gas, for der støder man ikke ind i de der øh, sække med items. Ja, så man kan rimelig meget bare <laughs> smadre et kæmpe stort område, eller clear et kæmpe stort område rigtig hurtigt, ikke? Rimelig cool. Man mister dog rigtig meget mad, som man kan se, ikke? Jeg mistet alt min mad der. Så det skal man lige være forberedt på. Men jeg har jo selvfølgelig ja, det her fantastiske Apple, så øh, yes. Jeg er Gucci. Okay. Vi kan også gerne lige teste en anden ting, mens vi er hernede, så boon her. Der er en masse modifiers, vi kan lege med, og jeg ved, AP har leget en lille smule med det, og det er, jamen, det er, det er relativt voldsomt. Awesome. Arrows of the chronic Fire. Vil vi have det på? Ja, ja. Skal vi lige prøve at se, bare sætte alt på. Alt til max overhovedet. Auto fire, det vil jeg ikke på, faktisk. Uh, vi skal have det der på. Vi skal have shock power på. Så den der. Det skal bare gå så hurtigt som muligt. Det skal bare sige bum. Hvor meget RF koster det her? Det kan vi sikkert se nede i bunden. Det koster Okay, det har vi ikke råd til. Det koster 2 milliarder her i per skud. <laughs> well, ja, yeah, det betyder, at vi ikke kan afføre noget overhovedet. Okay, men så er der bare lige at prøve dem en af gangen. Så hvis der er lige i dem alle sammen ned, så kan vi starte fra den ene af med Draconic Fire, ikke? Boom, sætter vi den på. Så lad os se, hvad gør det, hvis jeg rammer den ko hernede? Absolut intet. Okay, jeg troede ellers lidt, den bare ville sætte ild til alt muligt. Jeg kan måske lige læse, hvad den gør. Ah, okay, så det er basically bare som Infinity, så jeg tror måske ikke, at man behøver pigen. Jeg var lige tilbage og hente nogen, men jeg tror måske ikke, at vi behøver, hvis der er den på. Nej, okay, så kan den bare skyde uden at pigen i tager ud. Okay, så det er jo bare det, den gør. Hvor meget AF er vi oppe på der? Svært at se, fordi der står dag, men jeg tror, at der står 19.000 eller 18.000 eller sådan noget. Okay, så det er ikke det værste i hele verden, men hvad kan vi ellers gøre? Så kan vi sætte arrow damage på. Hvor meget skal den skade? Skal den op og skade 9? Det er maksimale. Så rører vi op på 100... 92.000 tror jeg der står, den her dag, jeg, er dag altså irriterende, jeg kan jo ikke læse hvad der står dernede Lad os prøve at se her, hvor meget vi så skader koren Okay, det dræber vi den med Kan den også dræbe en zombie instant? Ja, okay Kan vi have noget der har lidt mere liv eventuelt, at i kan prøve at teste med Jeg kan måske teste på sådan en dummy som AP og bruger, den en der Sådan en henter de. Jeg mener dog der var nogle problemer der AP prøvede at teste, men vi kan godt lige prøve at kigge her Så vi sigter på manden her, skyder så hårdt vi kan og 14,5. Okay, det er jo faktisk ikke særlig meget, fordi her der kan jeg skade 27, ikke? Så jeg crit hitter 78. Ja, okay, så er det ikke så meget. Nå, men vi har selvfølgelig ikke skruet 100% op, så lad os se, hvad vi er, der skal. Autofire, det vil jeg på. Shockwave power. Lad os prøve bare at smække den på og se, hvad den skulle gøre skade her. Om det hjælper os. Ja, okay, det hjælper os. Det sådan også helt vildt. 66 er vi nu oppe på. Og vi er så på at bruge over 7 millioner af per skud, hvilket er også okay. Jeg kan bare lave nogle flere af dem her, og de kan de vel holde 660 millioner af, ikke? Så lad os prøve at se på konen. Ja, den fjerner vi så også bare fra jordens overflade. Og så laver den den der shockwave selvfølgelig, så den også rammer sådan det, der tæt på. Okay, men jeg kan selvfølgelig skrue lidt ned for base damage, hvis den lige skulle være. Jeg skal vi se, hjælper det på power? Ja, det hjælper ret meget på, hvor meget den skader. Hvad sker der også? Jeg skader her. Så skader den stadig 67. Okay, så det kan godt være, at base power måske ikke er noget, vi behøver at have på. Hmm... Nej, ikke hvis det er den anden, der skader skadet så meget, fordi nu er vi nede på kun 700.000 AF på skud. Nå, hvad har vi ellers, vi kan pille ved? Så har vi en explosion power. Den gør vel mere eller mindre det samme, kan jeg mig ikke? Okay, det, der kan vi så ikke skyde, fordi så er vi så på... 600... <laughs> så... Nå, kan det ikke skyde samtidig med den anden, eller hvad? Nej, okay, så man kan ikke... Øh... Jeg kan ikke læse, hvad der står dernede, fordi den, går, den spærer for noget, men jeg går ikke ud fra, at den virker sammen med Shockwave, måske. Eller så skal den der være væk. Ah, okay, så man kan gå hen i hotet, så kan man bare ændre, hvor den skal være. Så jeg har retten her, det skal nok heller ikke være. Jeg tror ikke, jeg har noget af det her hjørne, så det kan vi godt lige placere den. Ellers er jeg bare placere den herovre, sådan lidt højere, bare sådan, så vi godt kan læse det. Sådan her, back. Og oh, nu. Okay, den står midt på skærmen. Super, der skal den nok ikke være resten af tiden, for det er ret irriterende. Men nu kan vi altså se, hvad der står. Så den kan ikke virke med vores Infinity her. Okay, så den bliver jeg nødt til at tage af. Sådan her. Og... Oh. Shockwave virker kun med den. Okay, så vi kan ikke Shockwave på. Super. Men hvad, hvordan virker Explosion Power så, når der er, at jeg lige har pile i mit inventory? Hvilke smider jeg dem nu væk? Nej, det ligger der. Super. Sådan. Okay, så Explosion. Lad os se. Boom. Okay, 20,5 tror jeg ikke, at jeg vil bruge, for jeg vil helst ikke smadre blok, så jeg vil hellere bruge shockwave. Men lad os prøve at se, hvad sker der, så vi skruer den her op samtidig. Er der så mere end 20,5? Nej. Så er vi helt på 13,5. Det giver... Det er en mærkelig måde, den måler det på. Okay, med base damage vil vi måske bare gerne have af. Explosion power skal vi nok ikke bruge. Så shockwave power. Den var rigtig god, og... Den her kan jeg også gøre lige. Så lad os prøve den her. Vores... Øhm vi vil også modifier, så hvor hurtigt det er, at vi kan skyde her. Hov. Oh. Hvorfor? Jeg rammer simpelthen mig selv. Ah okay, så det er også hvor langt der den flyver åbenbart før den eksploderer. Det er derfor den eksploderer lige facet på os selv tror jeg. Så vi sætter den lidt ned. Ja, yeah, det fjerner faktisk også lidt af skaden, ikke? I forhold til det vi havde før. Så den kan jeg ikke lige forstå, hvorfor det er, vi gerne vil have den på. Så jeg skruer den ned igen. 48 lad os lige prøve en gang til Uden det på Hvad ja, 53? Er det fordi jeg ikke låter min bue helt? Ja, 57 Men så har vi den her magnification Som vi kan bruge til øh, Hvor præcis den skal være over øh, Når der vi skyder langt her Så om den falder Nej, what? Okay det er, Okay, det er så også irriterende Det var så det, der gjorde den præcis Det er selvfølgelig, at vi sniper Okay, så lad os se Jeg vil skyde den lige i munden eller næsten eller hvad det der er. Boom, og jeg rammer plet. Okay, altså det er jo fint nok, at jeg rammer plet, men det er da lidt irriterende, at den zoomer ind. Men lad os lige prøve at snipe et eller andet, der er langt væk. Kan jeg finde et eller andet? Jeg er ikke sikker på, at entitiesen overhovedet loader så langt væk. Der er en kode over, ikke? Se, den kan jo godt være svær at ramme normalt med en normal bue. Og der forsvandt den. Jeg skal måske lidt tættere på. Sådan der, der er den. Okay, så lad os se, kan jeg ramme den her? Nej, den falder over stadig. Okay, er der så ikke en anden setting, der gør at den ikke, det er måske den her? Nej, den påvirker også distancen, det er bare mærkeligt. Lad os se prøve her at sætte den op. Jeg mener da, at der er sådan en eller anden setting, hvor der er... Ja, okay, så den øh, påvirker både hvor hurtigt den flyver, og også hvor langt den flyver, den her selvfølgelig. Det er ikke hvor kort den flyver, men det er bare mærkeligt, fordi... Øhm... Hvorfor, når man sætter den helt op, så eksploderer den bare i ansigtet på en selv? Nej, det gør den ikke, den eksploderer stadig derovre. Boom. Boom. Okay, det kan man sætte på, hvis der man gerne vil snipe. Jeg tror ikke, jeg skal bruge den her sådan til særlig meget. Måske lige have den til 100, så jeg skyder lidt hurtigere end normalt. Ja, det er måske fint nok, ikke? Sådan, så er takket, at det ikke når at flytte særlig meget. Men ellers så tror jeg, at resten er lidt ligegyldigt. Så jeg tror at måske, at det her det er nok de settings, der jeg gerne vil have. Eventuelt. Ja, er det ikke fint nok? Og hvad bruger jeg? Jeg bruger 2 millioner per skud. Jeg tror, det, det, er, det er nok de settings, jeg kører lige pc. Men mindre, at I kan fortælle mig, at der er et eller andet, der er meget bedre, så tror jeg, at det her, det er nok det, vi skal bruge. Men vi skal bruge et navn til både mit armor, vi skal bruge et navn til vores episke multitool her, og vi skal bruge et navn til boon. Så øh, har du et eller andet godt, jamen, så skriv det ned i vores comments. Yeah. Den sidste ting, jeg egentlig godt kunne tænke mig at lave, var flere af folks hoveder. Det er ligesom, jeg har fundet hoved. Har jeg gemt det igen? Ja, det har jeg. Jeg kunne godt tænke mig at lave de andre serverens hoveder også, ikke? så jeg kunne bruge det til, at der måske flere af hoveder. Men så kan man tænke om, at det er nok ikke særlig spændende, for det er nok bare mig, der skal stå hernede, og så bare bruge det her ældre, og så bruge en masse maner og sådan noget. Så, wow. Det tror jeg måske bare, jeg gør off-cam i stedet for, så kan vi lege lidt med det her i næste episode. Så i stedet for vil jeg bare sige uh, tak, fordi I sad så med. Uh, umiddelbart en lidt fejl episode, ikke? fordi der var intet, der virkede. Altså, jeg ville gerne have pranket for nok meget mere, og jeg har klippet, jeg ved ikke hvor meget ud af forskellige måder, jeg prøvede ellers så trolde om på, der, der var ikke noget, der virkede. Altså, det, alt gik bare galt i dag. Det var bare, det var, det var en dårlig dag for sig i Gaming. Sådan, det må man bare sige. Men øh, sådan så er nogle der altså også indimellem, åbenbart. Og alt skal være forfærdeligt. Ja, rip. Kæmpe rip. Men øh, ja, vi må, vi må få ham en anden dag. Ikke? Nu, nu ser han det der, og så tænker han, Oh, ham oh, sagde han kan ingenting Men så undervurderer han mig Og så på et eller andet tidspunkt Så kommer jeg igen Så laver jeg mit comeback Så er det revenge Så går jeg ind i force field Og så laver jeg bare et kæmpe skjold Rundt omkring hans base Så han ikke kan forlade den Og jeg ved ikke om det er sådan Force field fungerer Men den regner jeg med At der bygger en kæmpe stor mur et eller andet sted og Så selv klemmer områderne rundt omkring Så han ikke kan komme ud Der er nogen der forstår Jeg synes det ville være en lille smule ondt Plus at det blev ret meget mig Der skulle clean den mur op igen Så skal jeg gøre det med nogle blokke Som er ret nemt kan få til at forsvinde, hvis der, jeg skal gøre det. Men jeg synes, det er en god idé. Jeg synes faktisk, det er en rigtig sjov idé. Øhm uh, Ja yeah. Det ved ikke Det må jeg se på Anyway I skal have mange tak For at I sad og så med Har du nogle idéer Til hvordan det er, Jeg kan udlægge For liv Jamen øh, så skriv det Og jeg vil nogle andre også For den sags skyld Og ellers så må I bare have En fantastisk god dag Kan I have det rigtig godt Farvel